Hej og velkommen til. Vi starter ikke helt endnu, men jeg tænkte, jeg lige skulle gå live for at se, om det hele virker. Så jeg kigger lige ned her, og det er for at se, om det virker på computeren. Og jeg kan også se, at der er nogen, flere, der gerne vil være medlem af gruppen lige, så dem lukker jeg lige ind nu her. Vi går først rigtig i gang her om et minut. Så skal vi lige have godkendt dem alle sammen. Sådan der. Og så går jeg ind og siger, hej, det er jo dejligt at se så mange, der er med. Og jeg beklager, at jeg kigger væk et øjeblik. Hvordan er lyden? Giv en tommel op, hvis lyden den er god. Og hvis der ikke er lyd på, ja. Birgitte, hun siger god aften, så jeg går ud for, at der er lyd på. Sådan der. Yes. Godt, og jeg kan se hernede. Det er nemlig, så kan jeg lige nogenlunde følge med her. Der er lyd på, kan jeg se. Det er rigtig godt. Og det er jo aften, så det, der foregår lige her med det der lys, der, det kan ikke være anderledes. Så det er sådan et spøgelse her på den ene side. Og ja, er der nogen, der ved, hvorfor jeg har tørklæde i håret i dag? Det har jeg simpelthen fordi, at efter jeg har født, jeg har lige lagt en video op her før, efter jeg har født, så er jeg simpelthen begyndt at få sådan nogle antenner her. De er blevet meget lange, det står bare lige op. Så jeg tænkte, jeg måtte lige gøre noget. Jeg må lige se lidt ordentligt ud, fordi der er jo nogen med herinde, der ikke kender mig. Jeg, der kender mig, I ved, jeg er jo i virkeligheden ikke super ordentlig. Så ja. Velkommen til. Nu er klokken 8, så nu kan vi godt for alvor gå i gang. Det her, det er jo den første video, og ja, jeg vil starte med at byde velkommen og lige fortælle en lille bitte smule, ganske kort om mig selv. Det bliver ikke en lang roman. Jeg hedder Charlotte K. Jeg er strikdesigner og underviser i strik. Og hvad hedder det? Det her, det er min femte bog. Det er den fjerde, som jeg har skrevet hele bogen til, og så er jeg med i en femte og med en sjette lige om lidt. Så ja. Og jeg kan se, I ser med hjemme fra sofaen af, og kaffen er klar, siger Connie. Ah, det er dejligt. Jeg har kun noget et glas vand, og så havde jeg skrællet et æble og sådan noget, men jeg har spist det inden. Så det kunne have været hyggeligt med det kage. Det må jeg indrømme. Mm. Men man kan ikke få kage hver dag. Så desværre. Ja. Udover at jeg skriver strikopskrifter og underviser i strik, så kører jeg jo også de her online forløb, og jeg er begyndt at gøre mere og mere i at holde online kurser, og det er jeg simpelthen fordi, at jeg blev mor her for lidt over et år siden. Og så synes jeg simpelthen ikke, at tiden er til at række land og rige rundt hele tiden for at undervise. Og for at få så mange med som muligt, så tænker jeg, at jeg kan heller ikke bare nøjes med at undervise i Køge og i København og på Sjælland. Og ja, så slog det mig. Jeg kunne gøre en masse på nettet. Og jeg har jo altid holdt, hvad hedder det, Knitalong, faktisk lige siden jeg skrev min første bog tilbage i 2011. Så ja, men det er første gang, jeg sådan for alvor opretter en rigtig gruppe til det. Jeg har gjort det på mange forskellige måder. Men i min strikkebootcamp, som jeg har afholdt, og det er et online kursus, jeg har afholdt her på Facebook, et 5-årskursus, der fandt jeg ud af, at det her med at lave de her grupper her, det er faktisk rigtig genialt og rigtig godt. Det er et godt forum til det her strik. Og jeg kommer til hver evig eneste uge at lave en live video, ligesom i dag, hvor jeg sådan ligesom gennemgår et par ting og samler op på nogle af de spørgsmål, der har været, som jeg ikke har fået skrevet på, eller som jeg tænker, de kunne godt bruge. Nogle gange så det er lettere at fortælle, end at skrive. Ting kan godt blive misforstået nogle gange, når man skriver. Udover det, så vil jeg dele en række videoer, som jeg synes kan være god hjælp til jer. Og så vil jeg selvfølgelig komme ind og svare på en masse spørgsmål, og I skal selvfølgelig også hjælpe hinanden og sådan noget der. Jeg er ikke nødvendigvis selv til stede i gruppen hver eneste dag. Det vil jeg sige med det samme. Godt. Så skulle det handle en lille smule om... Bum, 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 nu forsvandt min video, den er her. Garnvalg. Men inden vi tager garnvalg, der vil jeg jo lige sige, det barn, du skal strikke til, der er det en rigtig god idé lige at måle. Jeg har spejlvendt her, så jeg er spejlvendt, for I kan læse det rigtigt, det her. Der kan det være en god idé at gå ind og lave målet om maven her, og så benlængden, og selvfølgelig fodlængden. Det er nogle gode mål at have, når I skal i gang her. Og jeg ved, det ikke er alle, der har
et fysisk barn siddende lige ved siden af jer, som I strikker til, så kan det være en god idé lige at skrive til mor, om hun gider at tage de her mål på barnet med et centimetermål. Yes. Og så er det garnvalg. Jeg bladrer lige her, for jeg ikke kommer til at sige noget sludder. Sådan her. Jeg vælger jo at strikke i et af de garner, jeg allerede har strikket i bogen. Og det gør jeg simpelthen, fordi at... ja, hvis man ikke er født endnu, så strikker man bare den mindste størrelse. På et tidspunkt kan det passe den. Jeg vil så skynde mig at sige, at hende, der ligger her, søde, skønne, lille Amanda her, hun er for tidlig født, og hun har det mindste par på. Men hun var også bare det mindste lille bitte. Karen Margrethe, hvad er det, du ikke kan åbne, skal jeg lige spørge om? Er det videoen, eller er det din bog? For jeg ved, at nogle af jer, I har købt den som e-bog, og nogle har købt den som fysisk bog. Og hvis man ikke kan åbne lige nu her, så kan der være en række problematikker, som jeg måske ikke lige kan svare på lige nu, men så kan jeg svare på dem senere, fordi så skal jeg lige spørge forlaget. Så teknisk er jeg. Jeg kan nemlig sagtens åbne min. Så, yes. Jeg vælger at strikke... Lilian, hun siger, hun klikkede på klokken med notifikationer. Det er super godt, for så får du faktisk en notifikation, hver gang jeg lægger en video op. Så, men du vil også få en notifikation, hver gang der er nogen, der poster et opslag. Så hvis du synes, det bliver for meget lige, så skal du bare lige ind og slå den der notifikation fra igen. Jeg tror også godt, man kan indstille den. Karen Margrethe, du siger, at... Og det er til bogen, ikke sandt, Karen Margrethe? Safari kan ikke åbne, fordi adressen er invalid. Jeg ved i hvert fald, Karen Margrethe, jeg har dig. Så jeg ved, du har købt den. Jeg har faktisk lige tjekket dig af, så jeg får det lige fikset. Det tror jeg faktisk godt, jeg kan fikse. Så, men jeg kan ikke gøre det, mens vi er live her. Desværre, det ville jeg ønske, jeg kunne. Det kan være, at det den hyppigste fejl, det er, hvis der er blevet tastet forkert i e-mailadressen. Det er den hyppigste fejl. Så jeg forestiller mig, at det måske er det, der er sket. Og så sender jeg dig bare lige, så går jeg bare lige og retter det til dig. Super. Yes, tilbage til garnvalg. Jeg har valgt at strikke i Pernilla fra Filgulana. Og jeg har ikke modtaget mit garn endnu, så det er meget heldigt, at vi først skal slå op i næste uge. Men heldigvis så har jeg jo allerede strikket et par af det garn, så jeg kender jo min strikkefasthed. Men noget af det, der er rigtig vigtigt, det er altså, at man har den rigtige strikkefasthed. Og det er jo 26 masker på 10 cm på pin 3 strikket rundt. Og hvad hedder det? Nogen vil måske opleve, at de er nødt til at strikke på pin 3,25 eller 3,5 for at få dem. Så det kan godt være en god idé at lave en god strikkeprøve. Og jeg rækker lige ind over her, for jeg har glemt at tage den med her. Sådan der. Nu, det her, det er jo en stor strikkeprøve. Men her der har jeg faktisk lavet en længere strikkeprøve her, hvor jeg har prøvet forskellige pinde af. Og det er faktisk strikkeprøven til de oprindelige strømpebukser, at jeg har fundet frem her i Pernilla. Og der kan man se, så jeg startede på pin 3, og jeg har haft 3,5, og jeg har haft pin 4, for ligesom at finde ud af, hvad for et look jeg bedst kunne lide. Og der endte jeg jo så på pin 3, og det er jo derfor, det er den, vi strikker på pin 3, fordi det var ligesom det, der var det pæneste look, synes jeg. Og nu er den lidt krøllet, men det bliver strikkeprøver over at ligge. Sådan der. Og det kan være en fordel, at man strikker sin strikkeprøve rundt, for man kan også have forskellige strikkefasthed, afhængig af, om man strikker frem og tilbage på pinden eller rundt. Jeg kan godt lide at bare strikke sådan en rund pølse her. Nu, det her det er overhovedet ikke til bukser. Åh ja, Heidi. Sinian, den kan du i hvert fald sagtens bruge. Den har jo samme strikkefasthed og er rigtig lækker til det. Det er en god merino. Så, men... det kan være en fordel, og så kan det godt være, at man måske ikke har helt 10 cm, men så måler man sin strikkefasthed. Hvad er den på 5 cm, så ganger man lige med 2. Og det jeg gør, når jeg måler, nu sætter jeg bare 2 tilfældige nåle her. Du kan se, hvad jeg har gjort lige om lidt, når jeg vender den op her.
Så sætter jeg en nål, og så måler jeg hen. Jeg går lige den anden vej her, fordi at, jeg er jo spejlvendt, det har jeg glemt. Og så sætter jeg bare nålen ved 10 eller 5 cm, og så kan jeg tælle mine masker her, hvor mange jeg har imellem. Og jeg tæller altså 2 gange for at være helt sikker, for jeg tæller altid forkert, det kan være helt sikkert. Og masken, man skal tælle, så har jeg jo et tredje strikketøj her. Sådan her. Så skal jeg lige se her, om man kan se det godt her. Sådan der. Når man tæller, så er det her jo altså... Nu skal jeg lige ind her. Sådan. Det er lidt svært, når man er spejlvendt. Men det her, der er mellem mine 2 negle. Det er den forkerte, jeg rykker. Det er flot. Det er dumt at være spejlvendt. Det her, det er en maske. Et V'et. Så det er altså alle V'erne, man tæller. Og det kan også være en fordel at tage et eller andet og gøre det med. Jeg kan godt lide at have en ekstra strikkepind. Så nu går jeg lige her ind under. Nu kan jeg lige gøre sådan, så at du kan se her, at jeg tæller hver anden maske. Det her, det er sådan en lille trick. Jeg vender den nu. Så sætter jeg bare pinden ind igennem hver anden maske. Og så kan jeg ligesom tælle dem på den måde. Det kan være en fordel, hvis garnet det er lidt mørkt, som det jeg nu har liggende. Der er mange måder, man kan gøre det på. Fordelen er i hvert fald, hvis man ved, at ens strikkefasthed er meget forskellig, når man strikker rundt og når man strikker frem og tilbage, så kan det være en god idé at lave strikkeprøven rundt. Hvis man ved, at den er nogenlunde ens, så strikker man bare lige frem og tilbage og får lavet sig en lille fin prøve. Og man kan også være rogue og så sige, prøv at høre, det er jo babystrik. Det tager 10 sekunder at pille op og strikke om. Så kan man jo bare, når vi slår op i næste uge, strikke foden og sådan lidt, og når man så har strikket lidt derop af, så kan man måle sin strikkefasthed og se, om den passer. Det er jo sådan noget, jeg godt selv kunne finde på. Jeg siger, at man altid skal strikke en strikkeprøve, og det er en god idé altid at strikke en strikkeprøve. Og det er det også, hvis man ikke gider at travle op. Jeg har bare ikke noget problem med at travle op, så derfor så kan jeg godt være sådan en, der nogle gange ikke helt gider at lave en strikkeprøve. Så, yes. Og hvad var det næste her? Lidt om at være med. Det er jo sådan så, at lige nu, der er vi sådan 115 medlemmer, og der kan godt nå at komme flere med ind. Inviter gerne gode venner, som jeg tænker, der kunne have lyst til at strikke babystrik. Inviter dem med ind, og når I deler med jeres hashtag og sådan noget der på Instagram og på Facebook, så fortæl, at vi først går rigtig i gang i næste uge, for det kunne være rigtig hyggeligt at få lidt flere med, synes jeg. Selvom 115, det er også mange, og det er rigtig, rigtig skønt. Vi går i gang for alvor i næste uge, og jeg har også lagt en ugeplan, der ligger her lidt længere nede. Og nu trykker jeg lige på et billede her, for at kan være helt med. Uge 3, det er nu. Der handler det om ligesom at få materialerne frem. Man skal have opskriften, hvad end man har købt fysisk bog eller e-bog, og, eller lån på biblioteket. Man skal have sit garn, og man skal have sin strikkepind, og man skal ligesom have gjort sin strikkeprøve klar. Næste uge, der slår vi op til tåen og begynder at strikke, og det er jo tå op. Jeg foretrækker at strikke tå op Magic Loop. Og det er simpelthen fordi, det er selve opslaget er lettest. Men hvis man nu tænker, at jeg har ikke lyst til at jonglere med det her Magic Loop, så kan man godt gøre det på strømpepinden. Men lav lige opslaget og den første omgang, måske de første 2 omgange på rundpinden. Fordi det er bare lige lidt lettere end på strømpepinden at få pænt. Og ellers kommer jeg til at vise et par tips og tricks i næste uge. Det lover jeg. Og så er der nogle stykker, der har skrevet og spurgt, om man kan lave dem som leggings i stedet for. Og det kan man sagtens. Så venter man bare til uge 5 med at hoppe på. Derfor skal jeg nok fortælle, hvordan man lige modificerer til, hvad hedder det, til leggings. Altså, det er ikke næste uge, men næste uge igen, man så bare springer på. Der er også nogen, der har spurgt, om man kan strikke dem til størrelse 3 år. Og her der var der faktisk tale om en størrelse 3 år, der havde en mavevidde på 54. Og det passer jo lige til størrelse 18-24 måneder, fordi der er mavevidden jo faktisk 55. Så der handler det bare om at få benlængden og fodens længde, justeret lidt. Og det kommer jeg også ind på, hvordan vi gør. Og det gør jeg jo allerede med fodens længde i næste uge. Så det er jo noget af det, vi ligesom kommer til. Så er det uge 5, der får vi strikket op hele det første ben. Og uge 6, der tager vi næste fod og næste ben. Og så er der nogen, der tænker,
Er det ikke meget på en uge? Det er det ikke. Det er jo babystrik, så det er ikke så meget. Så uge 7, der samler vi og strikker krop. Og uge 8, der er der montering og afslutning. Så det vil sige, så det er der, hvor man ligesom også, hvis man ikke helt noget med og sådan noget der, så når man det i hvert fald i uge 8. Og ja, så burde man jo måske være færdig der, og det er jo ikke sikkert, at man er det. Jeg lukker ikke gruppen ned lige med det samme. Jeg lader gruppen stå og være åben i et godt stykke tid efter, sådan, så man kan få lov til at have god hjælp af hinanden og så videre. Og yes, vi kommer til at arbejde med en masse teknikker, som nogle af jer måske ikke har prøvet før. Så under præsentationen, som der er et opslag, der kan det være en god idé, når man præsenterer sig selv, at man så også lige fortæller, om man måske har strikket Magic Loop før, eller man aldrig har, om man har strikket sokker før. Fordi det er jo en lille sok, man strikker først, eller man aldrig har gjort det før heller. Sådan lidt om man har prøvet det her før eller ej. Fordi det er meget rart at vide. Og så kan man også ligesom sige, så kan man måske bonde lidt med dem, der er i samme båd, som man selv er. Så kan I se den? Den er her. Nå, sådan er det at føde børn åbenbart. At man får sådan nogle fine antenner her. Yes. Og ja, så er der faktisk ikke rigtig så meget mere til velkomsten her. Jeg håber, at det bliver sådan, at jeg i den her gruppe her kan få lov til at lægge filer op. Det er ikke i alle mine grupper, jeg kan få lov til det. I nogle af mine grupper, der giver Facebook lov til at lægge filer op, og i andre gør de ikke. Og jeg tror, det har noget med antallet af medlemmer at gøre, eller andet. Jeg kan faktisk ikke finde ud af, hvorfor. I min bootcamp, der kan jeg sagtens lægge filer op. Og i de sidste 2 kurser, jeg har holdt, der kan jeg ikke lægge filer op. I min testerik-gruppe kan jeg lægge filer op. Jeg forstår ikke, hvorfor. Hvis der er nogen, der ved, hvorfor, så må I bare gerne vende tilbage til mig. Så yes. Så har jeg ikke rigtig mere på programmet i aften, andet end at det er mega fedt, I er med. Og jeg ved også, at der er nogen, der sidder og venter på, at de skal ind og se noget håndbold. Så derfor så vil jeg også slutte af. Jeg er jo sådan en morakker, der selv ikke ser håndbold, men jeg skal ind og se Vikings og strik på noget andet strikketøj, mens jeg venter på mit garn. Og så glæder jeg mig rigtig meget til at se. Og Karen Margrethe, du kan stadigvæk ikke få det til at virke. Karen Margrethe, sender du ikke lige mig en mail, så jeg har din helt rigtige mail, og så får jeg det fikset som det første i morgen tidlig. Så fordi der kan jeg nemlig lige få fat i, ham der står for det med koderne og sådan noget der. Hvis du gider at gøre det. Hvilken dag i næste uge? Vi starter altid tirsdag, bliver det. Her i gruppen. Og jeg ved godt, Birgitte, du var med i bootcampen. Der var det altid onsdag, der var den første dag. Men her der bliver det tirsdag, fordi det er den dag, at Leia hun er afleveret i dagpleje. Hun bliver ikke passet om mandagen og om fredagen. Der har jeg hende hjemme nemlig. Så super fint. Første dag, det er tirsdag, og vi starter om tirsdagen. Og jeg skal nok skrive herinde, hvad tid jeg går live, fordi det er lidt på slum. Det er ikke sådan helt fastlagt endnu. Men det er i hvert fald altid om tirsdagen, og lige præcis hvad tid det bliver, det ved jeg ikke helt 100%. Men det kommer jeg til at vide, og så skal I nok få det vide. Ja, god fornøjelse med Vikings. Jo tak, den er jo god. Så jeg glæder mig rigtig meget, og tusind tak, fordi I strikker med, og vi ses i gruppen. Ha' det rigtig godt. Hej hej.